Nå, så kan vi prøve med en lille hurtig gennemgang af The Beast. Men hvis vi kigger hernede, så ser det relativt almindeligt ud sådan i forhold til oliespil. Men ellers rust ser den virkelig fin ud. Hjulkasser her. Man kan se, at den er så absolut undervognsbehandlet. Den ser bare virkelig fin ud. Og indenunder her. Katalysator og alt muligt moderne. Lidt noget rust på det gearkasse halløj. Men altså, det er jo ligegyldigt. Så prøver vi at bevæge os herned. Igen hernede bagved. Ser den bare mega fin ud. Og dundkraftpunkter er bare så fine. Og herinde, jeg ved ikke om der er en lille smule overflade lige der. Men altså, her var faren. Så tænker jeg måske, at den mangler den der sorte plastik. Men det er også ret tydeligt. Jeg tænker, enten så er den malet om, eller også er den fået en ny bagklap. Fordi der er i hvert fald tydelig farveforskel. Nå, heromme. Og fortsætter det. Han snakkede om benzinrøret, men det fatter jeg ikke, fordi det er plastik jo. Ja, jeg ved ikke, hvad han snakker om. Og igen, den her side. Ingen rust. Pæn ude i bunden. Pæn hele vejen hen her også. Et nyt stykke udstødning, der er kommet på. Altså, rigtig pæn. Og igen, her, mega fin. Den har en, han fortalte om, han har drengen der kørt ind i en hjort. Og det skal der nok kigges lidt på. Den har fået taget lidt skade af det her. Og så kunne man jo eventuelt skifte den, og så blive fri for de der dimser. De er jo ikke så pæne. Og det er faktisk kun den her. Og man kan købe den på Autodoc. Eller til Hansen, hvis man nu... hvis bare man kendte nogen, der kunne handle billigt på til Hansen. Nå. Det var lige eksteriør. Så lad os tage interiør. Og interiør, der er den sådan ret pæn. Der mangler sådan en der. Det er jo lidt træls, men det kan være, det kan findes. Der er også something going on her. Jeg gætter på, at det der ligesom skulle klikke det op eller et eller andet. Så er der sådan en grimmerjern der. Carbon. Race. Men den må kunne skrues af og sætte sådan anden ind på. Dejlig biltema radio. Det kan jo ikke blive meget bedre. Knapper, dimser og alt det der. Og så det fede 80'er dash med todelt lamper ting heroppe. Og speedometer. Genialos. Benzin. That's it. Resten af bilen, så kan man lige lave den dyre. Den laver de her 80'er. Der er blevet lavet noget med nogle... Jeg kendte en, der lavede modder, så den har fået sådan nogle smarte modder. I don't know. Men det går der hen over der. De er så pæne. Og så er der morfar-sæderne. Morfar-stof. Ret fedt, faktisk.
Og så er der virkelig grimt lammeskensbetræk, men jeg har kigget sådan kort, og det ser ud til, at sæderne er helt pæne indenunder. Måske har han enten vil passe på dem, eller synes, de var for morfar. Ja, og bagsæderne har vi været om at kigge. Skulle der være et askebær ham? Er der askebær? Ja tak. Så kan børnene bare sidde og ryge ham. Ja. Og så bagagerummet, der var kæmpe anlæg i den, og der var subwoofer og højtaler i hattehylden. Det var jeg træt af. Så da jeg kom derover, så var det ikke den originale hattehylde, han har ødelagt. For den er helt intakt. Hvilket er mega fedt. Der ligger efterladenskaber af stort, dumt anlæg. Ud med det. Original advarselstrækant. Må ikke have det der. Det ved jeg ikke, hvad det er. I don't know. Nå, der er også en bagagerum, som måtte her. Nå ja, sprinklerdyse. Der på bagklappen. Den har selvfølgelig sin egen sprinklertank. Right here. Man kan aldrig få for mange sprinklerdyser. Den har 2 sprinklerdyser foran. Eller dunke. Nå, men under her, der ser det således ud. Pænt. Og ingen rust igen. Det er lidt vildt. Så den er ret pæn. Det må jeg sige. Og så derovre. Handskerum. Nice. Dimser. Los Remotos. Instruktionsbog. $205. Nice. Cool. How to work this. Er der? Blok papir. Og en lille mønt. Rubberbong. Endnu en lille mønt. En lille elsker. Nå, cool lille rum. Nå, Asbjørn. Okay. Det kan være, at vi lige skal have dem ud. Forklarer måske, at der hang 5 Wunderbaums i bakspejlet. Og et sæt lyserøde terninger. Og så vidt jeg ved, så betyder det, at Idrex. Nå. Yes, det var interiør. Lad os kigge på motoren. Og se lige den her. Sådan der. Smart. Nå, men her har vi så PSA TU3M motoren. 1360 kubik. Jo ikke voldsomt meget anderledes end den, der sidder i rallyen. Dog alligevel. Men altså monopoint indsprøjtning. Det ser noget sovset ud, men jo altså originalas. Men ikke den skal sidde her. Sådan. Også ting og sager, der skal hældes ud. Store dumme ting til anlæg.
Men ellers, der sidder julenøglen. Ellers igen, så er den jo altså rustfri i motorrummet. Og så. Jeg ved ikke, om man kan se noget. Lidt crusty i den ved. Så sådan et andet filter. Det laver der ikke ret meget. Det lugter en lille smule tis. Han snakker lidt om, der kunne være lidt issues en gang imellem med relæerne, der sidder der. Men det kan fikses. Batteriet er færdigt. Der er slet ikke noget liv i det. Men altså, jeg har fundet et nyt. Eller, det er brugt 200 kroner. Og det er samme slags, så må ikke det kommer til at passe fint i. Ja. Altså, der hænger sådan lidt. Og det er bare knækket et eller andet sted for. Så hænger der sådan nogle som dem her. Hvad må de lave? Det finder vi af. Det kan også være, det er sådan noget. Nej, så ulykkelig forberedelse. I don't know. Ja. Men altså igen. Alt i alt, så synes jeg, den er ret fin. Han siger, der er. Han siger, der er olie i vandet. Og at det er stille og roligt siver ned. Ja, okay. Jeg ved ikke, om I kan se. Den lugter lidt af tis. Det er meget vigtigt. Mærkeligt. Men stille og roligt til synligheden en toppakning, som siver, hvor der siver lidt olie ind til vandet. Måske heller ikke lige. Det er ikke verdens undergang. Ja. Det var vist det. Så er der en lille ekstra treat. I dag var jeg lige ude og købe et sæt ny alufælge, for der sad nogle sorte stålfælge med T. Hansen julekapsler. Og dem tænker jeg, dem kan man jo donere til en vis punto. Og så se lige her, hvad jeg har fundet. Nå, det jeg har købt, der kan man sige, det her, det var det, den kom med, og uden julekapsler. Så tog jeg et smut til Kværndrup, gav en mand 400 kroner, og så et par små Peugeot alufælge, som jeg egentlig synes passer fint til måske den skarpsindige vil sige, er det ikke sådan nogle 2001 fælge fra en Peugeot 206? Og jo, det er det nok. Men de passer meget fint til 400 kroner. Så, det er projektet.